bare tage sammen og velkommen til min julekalender. I dag er den 14. december, og vi skal åbne nummer 14 af julen. Så find nummer 14. Nummer 14 er i deroppe i hjørnet. Næsten da. Tada! Der er nisse under. Hvor sødt. En sød lille nisse. Jeg er lidt overrasket, fordi jeg kan huske, hvad der er i min egen julekalender. I stedet for at jeg er overrasket, det er kun i nogen af dem, jeg ved, hvad der er i. Men i dag skal vi ordne kreativ. Det er ikke Josia, det er ikke pynte, det er ikke noget. Det er bare jeg kreative ting igen. Det er bare det. I dag skal vi jo så nogle girlander ud af de her strømmer, som er de der stjerner, men også jo de der musetrapper. Så vi skal lige prøve at jo girlander ud af det, fordi vi har snart ikke mere at kreve to ting i min kasse, så er vi nødt til at finde på noget. Så de i dag skal jo girlander. Eller, en girlander. Så jeg skal komme i gang med det. Så er vi gang til at jo girlander. Og I ved helt sikkert, hvordan man jo girlander. Hvis I ikke gør, så skal I klippe nogle sømmer ud. Så skal man lime. De er både store. Så skal man lime, og så skal man sætte dem sammen til nogle ringe. Og herovre på min seng har jeg alle de her ringe. Og så skal man bare bruge ved hen til den her jang. Nogle gange, der er også nogle kæmpe ringe. Jeg har ikke regnet med, de var så gange. Men jeg har også fået hængt den her fine girlander op. I dag skal vi hænge en fine tegning op.
Og i dag er det en sød ene missekat, en misseborg, og en mus, der hænger hårdt ned af hanen, der har tabt nisse. Og katten har nisse. Jeg tager en nisse, så ligner vores kat Hugo. Han er også sådan orange med sådan nogle striber. Så jeg prøver på at få ham til at ligne Hugo så meget jeg kunne. Så ja, den skal vi hænge op og hænge i dag. Nu vil jeg sige tak for at være med, håber på at kunne give dagens afsnit, og jeg prøver at se med igen i morgen, hvor det også er en hyggelig december. Fordi i morgen er den 15. december, og det bliver så spændende. Og i morgen er det også bare noget kreativt, som, ja, jeg, der er ikke så meget spændende, men jeg viser kun kreativt. Men, ja. Men bare husk at tage jeg ikke, så jeg ved, at vi skal være næste år igen. Og husk at subscribe, hvis I synes, at den her ene medkender er spændende, så kan I se med. Hver gang I gør et afsnit op. Så ses vi i morgen.